For første gang i over 180 år omformer vi netop nu en del af kronjuvelerne. Sammen med dronning Mary genoplever vi hos Kongernes Samling en århundredelang tradition med at omforme de danske kronjuveler efter tidens ændrede behov, samtidig med at det i dag sjældent benyttede Rosenstedt-sæt bliver vækket til live på ny. Ideen er skabt i en fælles dialog med dronningen om brugen af kronjuvelerne, og den her lange kæde har stort set aldrig blevet brugt i næsten flere generationer, og hvor der opstod altså ud fra en dialog med dronningen en idé om at montere de her sten i et stel, så den kunne borges, altså sten kunne borges som et diadem. Det har været en meget udfordrende opgave for guldsmeden, som jo ikke har kunnet røre ved fatningerne, men i stedet for at finde en løsning, hvorpå man kan tage stenene ud af den lange kæde, bevare dem i deres fatninger og så ligesom montere dem på det her stel, så vi får et diadem. Ja, Rosenstedts diademet er snart færdigt, og det vil ligesom de andre dele af kronjuvelerne blive båret ved helt særlige lejligheder. Men ellers kan man til daglig se det i skatkammeret dybt under Rosenborg Slot.